Shifty er en sjov by at lave det i. Jeg vil også lave det. Jeg tænkte også på Shifty. Okay. Okay. Så hvem vil starte med at finde? Fri? Fri. Fri. Køtte fri. Så er den der bare. Ja. Jeg har en lorte skin til det. Land der, hvor jeg har markeret, så løb det over. Okay. Land der, kønne. Er der nogen regler om, må vi bygge, eller må vi ikke bygge? Vi må gerne bygge. Vi må bare ikke løbe. Vi må ikke bygge, når kønne er ved Shifty. Ja. Jeg også. Jeg føler, at I har rigtig god gennemsted, siden I begge to sagde Shifty. Jeg har et, men jeg er sikker på, at det er det, som dem så har taget. Ja. Nu vil du sige ikke noget. jeg tager op med nogle lagmær, som jeg sender nogle lånspads. Nu vil kom. Vi gemmer sammen. Ja, kom. Jeg skal bare lige så få, så jeg ikke... jeg kan ikke komme op. Okay, jeg tror godt, jeg ved, hvor de er henne, bare hvis jeg ikke kan, så bliver fundet. Jeg har også dårlig skin. Jeg har en pickaxe, der siger, her er jeg. Jamen, jeg tager lige en sammenlignet op, så jeg ikke står med en pickaxe i hånden. Ja, jeg har en på. Okay, jeg tror, jeg er ved at være der nu. Okay, ja, små lækker lidt. Ej, hvor er en dårlig skin, det her. Nu fys, så det var jeg gik hen? Ja. Okay. Det er også meget godt sted. Ja, det er lige gentleman, og lige lad de andre finde. Altså, jeg er kæmpe fan af, efter den her runde, så lukker vi lige ud og lige tager den anden skin på, for det her, det er satme dårligt. Ja, jeg har også et skin, der siger hej. Okay, den lyder bare så. Er der nogen, der er i træ? Bare for at hjælpe ham. Nej. Okay. Jeg vil gerne sige, at jeg er ikke i træ. Jeg er heller ikke i træ, så. Okay, så. Så skal jeg ikke. Nu bliver jeg fundet først, jo. Men det er lige meget, jeg ved, hvor I to er. Så kom. Så kom. Nej, for du skal først dø, og så skal du lande, og så... Hvorfor skal han dræbe mig? Ja. Kan jeg lige. Men jeg må ikke løbe jo, så er du lige meget, om han dræber. Du må gerne løbe, du må bare ikke bælte. Nå. Okay, men så har jeg valgt et rigtig dårligt sted. Jeg er ret dårlig til det her, Mikael, her slag. Og så... Bimse! Jeg kan... Det er tæt på, men what? Det er ovenpå. Helt op på toppen. Kig op, der er en newbie. Jeg har lyst til bare at skyde en masse granater rundt. Nå. Yeah. Go for it. Nej. Det er for at sige. Go for it. Bare ud med de granater der. Okay, så jeg er stadig nærheden ved at få. Det er altid noget. Cheat strats, mand. Nej, jeg kan ikke komme ned ad mig. Nu kan du. Nej, jeg havde fundet ham. Det er så cheat. Ja, men man dræber ikke, hvis man kaster ikke bare granater rundt. Jo, selvfølgelig gør man det. Når han vidste nogenlunde, hvor I var. Okay, jeg er altså, Sofia. Jeg ved, hvor I er henne. Han kan jo ikke ramme med granater i hele D7, vel? Nej, jeg kan høre, jeg kører nu fyrer rundt. Ja. Det gør jeg ikke, når jeg finder i hvert fald. Okay, så pusser du bare glorien. Det er i orden, Nufi. Det kommer jeg ikke til. Ved du, hvor jeg er, Nufi? Nej. Okay, det er glad for. Altså, må I løbe rundt, når det er... Altså, jeg kan høre en, der stormer rundt lige nu. Er det... Mig og Nufi løber rundt. Nå. Jeg ved, hvor Bimse er, men han er nok forsvundet. Gå ind og find Bimse, Nufi. Nej. Nå, må I godt rykke rundt, efterfølgende? Ja. Åh, okay. Gå ind og find Bimse. Nej. Lige ind og bang bang på. Så har du set mig, har du ikke? Bimse, lad lige mærke. Du vil bare lige gå. Bimse venter lige om. Nej. Ja, bare gå. Okay, jeg venter. Nej, kom nu. Den laver du ikke nu, for du er ikke en snyder. Jo, fordi du var... Jeg var hvad? Du var imod granaterne. Eller du var ikke imod granaterne. Selvfølgelig var ikke det. Det er ikke snyder at have granater. Hvor sidder han? Kønne, jeg vil lige sidde og finde Nufi igen, og så finde Bimse lige siden af. Du kan se mig overfor. Så jeg vil sige det sådan, det er ikke the OG spot. Det er det virkelig ikke. Jeg kender slet ikke. Det er ikke et god spot mere. Det var det, men det er ikke mere. Det er virkelig skidt lige nu. Jeg ved ikke engang. Oh my fucking god. Har du der hele tiden? Ja. Jeg får bare ikke set dig. Du blev forbi mig sådan 8 gange. Du smadrer den her. Du smadrer mit gemmested. Der er sådan... Du kan sådan lige sætte væk her op her, og så kravle op over her. Og så hoppe ned bag den. Nå, wow. Okay. Og så kan man ryge ned bag det hegn der her. Men nej. Så er der næse over det hele. Så er der næse. Jeg fik lov. Så nu skal vi finde tak. I skal faktisk holde jer væk. Der var ikke nogen, der gav lov, du sprang bare det hele. Nej, jeg vandt. Jeg skal gå for den. Det er en sikker vinder. Så er jeg vandt, men vi skal lige, så vi kan finde mig. Så kom og find mig. Kuku. Jeg har ingen idéer. Åh nej. Vi sad jo. Så er der næse. Så de... Ej, de er langt væk fra, det er fint. Altså, det er, der løber rundt, ikke? Ja, jeg har ikke kigget efter mine. Hvorfor kan jeg ikke finde dig? No!
Wow. Og suicider. Og det er på dig. Bum, den er kold. Lazy Link. Det er en lazy. Altså, jeg kommer til at tabe det her. Jeg kender slet ikke nogen af de der smarte gemmesteder her. Jeg kender ikke noget til Lazy. Nej. Jeg kender heller ikke noget, men jeg tænker, det er fedt. Det der sidder, der sidder en der. Det kan jeg mærke. Nej. Prank. Okay, vi kan lige starte med deres skovhugger, for jeg kan mærke, at der sidder nogen i nogle træer den her gang. Nej, hvor er det her det mest store sted, hvor man skal ud og bygge eller træer noget med. Det tror jeg, det er et magasin. Hvad er det for et våben, du bruger? Okay, skal vi lave den sammen igen? Er der nogen, der sidder i træer? Jeg sidder ikke i træ. Nope. Der er en, der sidder i træ, ellers vil der ikke. Bimse sidder i træ. Bimse, sidder du i træ? Nej. Nej. Prøv at åbne en den kiste, og så får jeg en skar eller noget. Bedre dumgun, men det var heller ikke det, jeg kommer. Jeg sidder ikke i noget træ. Jeg magter ikke skudde de træer ned, altså. Nej, men jeg sidder heller ikke i et træ. Bade, forhæng! Så der er vandet! Jeg sørger det. Alle dem i mørkt skins deroppe nu. Må jeg godt fange herude af alle mulige steder? Far? Selvfølgelig må jeg det. Jeg har... Nej, du må ikke bruge alle de der ting, du skal finde os. Hvorfor ikke? Jamen, det er der også en måde at finde jer på. Jeg gasser dig lige i hele rum. Nej. Det er ikke tilladt. Det er så meget tilladt, altså. Ej, det er nok den kedeligste form. Åh, get gasset. Get gasset. Ej, lad nu være. Hej nu, fi. Det ville nok være smart at komme ud derfra. Det er da pisse nede med det stinkfis der. Det er lort. Det er virkelig lort. Jamen, ja, han kastede stink over det jeg hele. Jeg vidste, at du sad dernede, og der skulle ikke have kastet en stinkgranat. Det er det mest obvious sted at gemme sig nogen ved. Ja, det er jeg skal ældre med at finde nogle næse. Jeg lader mig tykke. Så der er du der hele tiden. Ja, så skal man jo faktisk vinde, for da man får lov til at kaste næse, ikke? Det er fint. Det er noget, du fjerner. Jeg får den sidste runde, så. Hvis du ser mig ved at falde ned fra himlen, så har vi lige en gentleman-regel igen. Okay, jeg bliver den anden vej. Så er du nede i en eller anden tom bunker og gemmer dig og lige stikker hovedet op over. Nej. Nej, nej. Så du mig, Bimse, da du kom ned? Ja. Altså, der er ikke nogen gentleman-regel. Så han er på mit hånd nu. Han er consumed. Nej, fordi er det mig nu, vi er begge enige om, at det er hacks at bruge de der ting. Ja. Vi er imod Nate. Jeg synes, det er hacks, at du bare hjælper. Så må man jo, også være... Jeg er på Nufis hold. Fuck. Hvor lang tid tog du der? Det er jeg. Bare en løb, lige pludselig. Åh, sygt nok. Godt du mit. Nej, fuck dig. Ne. Bitch, som bruger klingers. Ej, er du... Nej, jeg vidste ikke, at du... Nej, det er ikke glemt. Det er bare spændt. Okay. Tak, så du mig, inden du havde løbet rundt om? Nej, jeg hørte dig løbe. Jeg er sådan sneaket sådan stille og roligt rundt. Vi overvejede at gå hen og mine den. For at tage launchpadet. Og så bare flyve rundt, så jeg skulle komme op og kigge. Hvor vil vi være henne? Jamen det er jo det er mig, der skal finde nu, tænker jeg. Nej, det var kønner blandt. Ja, præcis. Ja, men han har... Ja, bro. Greasy! Greasy, det... Bare længe væk. Jamen, vi kan sagtens flytte over. Ja, lad os gøre det. Hvor lander du så? Shifty, eller hvad? Nej, jeg lander der, hvor der er flest nage, jeg lander tiltet. Nej, nu... vi skal også gemme os i tiltet, jo. Jeg er clean. Jeg er clean. Jeg bruger ikke nage og sådan noget. Nej, jeg bruger sgu heller ikke nage. Kun når det er sakket tilbage. Så kan det godt... Ja, nej, det gør jeg ikke engang. Jeg ved ikke, hvad det er røvhul, som han er. Så det... Sådan er jeg. Jeg er en good guy. Kønne, vi skal altså også lige have en stærkere alliance her. Vi skal ikke finde os i at blive trash-talket på den måde. Nej. Kønne! Mere end bare nej. Nej, det finder vi os slet ikke i. Nej, det gør vi ikke! I'm coming! Nu hvis jeg havde været Saki, så havde jeg blastet et hus ned til at starte. Så er det ligesom udryddet. Jeg vil virkelig ikke give min position væk, men det ser ret grinerende ud. Sådan. Jeg har sådan en kæmpe frølår lige nu. Mit ben sidder op på min skulder. Okay, er der nogen af jer, der har set mig endnu? Måske, ja. Måske ikke. Måske ikke. Du løber flot. Hurtigt. Du løber faktisk rigtig flot. Det er en fed tag, du har der, Nufi. Er det ikke en grenade launcher, du har i hånden lige der, var Nufi? Okay, han har ikke set mig. Pis. Havde du en tag? Jeg havde en tag. Hmm.
Så er det en rigtig fed AR, du har i hånden der, Nuffy. Mega hænden AR. Pickaxe i hånden. Jeg løber rundt med en pickaxe. Ja, det gør du faktisk. Og det er den fine, det er den med regnbuefarve der, den metallen der. Det så du sidst. Ellers har jeg lige set den, og så har jeg bare sagt det andet, for at du skulle tro, at jeg ikke havde set dig. Mind games. Han er lige noget forbi kønne. Man kan bare høre kønne. Ej, det er for dumt. Nå, okay. What? What the fuck? Hvordan så du mig ikke før? Det ved jeg ikke. Jeg tror det... Jeg kiggede der også op derop. Nej, ja. Hvor sygt. Nå. Jeg kiggede op, du så det ikke. Ja, okay, hvis du havde kunne holde masken indtil jeg havde kækket andet sted, så det kunne jeg også gøre, men det var lidt sjovt. Det var... Så bare mute mig selv. Hvor var du henne? Jeg sad bare op på en de der kagen, var sådan på væggen inde i shoppen. Han lå rundt, han kiggede op, han så hjælp mig. Jeg løb helt op i chesten. Jeg synes, jeg sidder i træet den her gang. Spørger Nej. Nej. På et eller andet tidspunkt, der sker det, du gør det. Kan på åbne mappet, kønne. Mappet? På, ja, kig op i I2. Der. Okay. I2, der er et godt træ, der sidder her. Ah, okay. Ja. Har jeg ikke lyd nok for højt nok på, eller? Sådan, ja, sidder du godt? Jeg lover, jeg sidder rigtig godt. Nå, hvor sidder du hen? Undskyld. Wow. Det var ikke med vilje. Jo, reflex. Det var. Nej, det var faktisk ren refleks. Jeg stod og dansede, jeg har en tank i hånden, jeg skød bare. Jeg går op af suicide og ro på, Nuffy. Jeg har det dårligt med mig selv nu. Nej, du skal ikke suicide, jeg skal dræbe dig. Okay, så kom ned og dræb mig. Jeg skal execute dig. Hvor var du henne? Hop i 3. Ah, okay. Så har du så slidt 3. Ja. Det går bims også. Hvorfor var det virkelig spurgt den her runde, om der er nogen, der sidder i 3? Det går bims også. Kønne. Sådan, Nuffy. Jeg kunne bare høre en eller anden, der gik rundt omkring, men jeg troede bare, det var mit spil, der buggede. Hvor så? Ja. Jeg blev nødt til sådan at crouch rundt omkring det, for jeg kunne ikke sidde sådan helt gemt ind i træet. Ja, du har vundet. Du kan godt kunne kukke den lidt. Ja, lige lidt. Skal jeg have et skud med? Mm. Ja. Okay. Ja, det var okay. Det hus, der jeg nok tænkte, du sad i, så du byggede så meget derhenne. Jeg byggede ikke noget. Jeg har ikke bygget noget. Jo, men du gik åbnet døre derhen, da jeg var derhen tidligere. Jeg åbnede døre i alle hus i hele Greasy. Det er faktisk det, der, det er det eneste hus, jeg ikke har været i. Jeg var hårdt lige for at fælde træer. Ej, I skal ikke smadre taget. Lad lige være med at smadre alting. Det bliver lige ved. Wow. Jeg tænkte... jeg var ret sikker på, at du sad op på døren et eller andet sted. Men jeg havde bare ikke været hen og tjekke. No, det blev ikke først ind og så ud igen, kan jeg. Jeg tror faktisk, at jeg kiggede ind ad døren. Jo, du har været derinde, for jeg var sådan, Jeg tror, alle steder, der var en dør, gik jeg ind og tjekkede, sådan alle de steder, de var åbne, så gik jeg ind og tjekkede, om du sad sådan der. Eller om der var en, der sad sådan der. Det er meget smart. Det havde jeg slet ikke tænkt på. Nej, det havde jeg faktisk heller ikke. Må jeg godt tænde en trap? Nu. Hvad for en glus? Jeg var 100. Jeg sætter en enkelt trap, lige for at spice det op. Ej, hvordan... Så sandt for... Spice it up, mate! Oh my god. No! Du kan ikke bruge min taktik. Jo, jeg tænkte, det kan være, du ikke tjekker den, hvis der er, du selv sidder og giver mig noget. Det var det første, jeg tænkte. Jeg overvejede sådan, jeg hoppede bare i søen med det samme. Så var sådan, nej, jeg tjekker lige der. Du har tjekket det der chestbone, der er længere oppe, ikke? Chestbone? Ja, det der dernede, den der flod. Ja, det der lille hul. Ja. Ja, det har jeg tænkt. Jeg tænker, jeg også skal sidde i. Jeg troede, det havde fundet en, det var fuldskomsen. Du havde også set det. Jeg sad bag en handbælder. Altså, jeg kan bare mærke, at jeg ikke magter at skyde ind i træer her. Jeg sidder inde i et eller andet træ, altså. Ja. Hvor prøver at skyde. Ja, Saki, du udlagde lidt min plan ved at dræbe mig sidst, fordi jeg havde en busk, så ville jeg bare flåde herover, og jeg havde gemt mig en busk. Når du havde dræbt mig, så tænkte jeg, nej, så er det nok ikke en god plan. Så kvæg henne. Jeg anede ikke, du slår en busk. Jeg så ikke det nu. Hov. Oh. Hej. Hej. Ej, jeg havde ikke dansk færdig. Du sad derovre, ikke?
Jo, så da jeg sagde, jeg kan høre en herovre. Jo, men jeg løb ikke i tre spil, så jeg ikke har hørt mig. Men, what? Så er det min egen footsteps, men jeg 100% så og hørte en derovre. Jeg har fundet en føbel. Så er nu, Uffi. Så kan du godt komme ned af det træ. Jamen, du er da bare en snyder. Ja, det er mig. Hvis du underskriver til mig, da. Det er jeg fundet. Du må da ikke... Er det da ikke alt for meget væk? Nå, det er en lama, jeg skyder, så det. Jeg sidder ikke i noget træ. Jeg sidder ikke i noget træ. Så rammer bitch. Jeg overvejer også at lande i det der mærdruppet. Ja, for jeg tænkte bare sådan, der er ikke nogen, der vil tage det drøb. Der er ikke nogen, der vil tænke på det i ærdruppet. Jo, jo. Nej, jeg tænkte ikke på nogen træer, når vi, at nogen sidder i træ. Ej, okay, fint. Men det skal man jo sige. Det sagde jeg ikke, jeg sagde. Nej, Luffy sagde, der ikke var nogen i træet. Jeg sagde, jeg ikke sidder i træ. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg sagde, næh, eller sådan. Men ja, så kan man jo spørge om alt. Tjek lige det der tempel ude. Jamen, det er det, jeg starter med. Ja, god. Sejken sidder der. Så gælder det bare om lige sådan her, der han lige har været ude, så gælder om lige at løbe ud og snige sig ind. Du tog min idé. Nej, det var ikke min idé. Det var, men jeg overvejede det. Okay, skal vi alle sammen, har alle sammen en pistol? Eller en gun eller noget? Jeg lamerklokkede den lige. Ja, det kunne jeg sikkert. Har alle en gun? Altså, jeg har et voldsomt stykke våben, hvis det er. Men det tror jeg afslører mig. Er det den nye... Det er en guided. Nå, okay. Smadrer lige noget af. Shit, så bliver der sat med minigun. Jeg var lige ved at skyde et varselskud, men det var måske nok, at jeg ikke gjorde det. Altså, kan du komme over i den anden eller byen? Nå. Hvorfor er der en... Hvorfor er der nogen? Nå. Den anden ende by havde været sådan lidt omkring, hej? Altså, jeg skulle have været fundet for lang tid siden. Altså, jo, jeg skulle nok også have været fundet. Ja, mit er også lort. Mit er vildt. Altså, som i, at han var i gang med at smadre der, hvor jeg sad, og så stoppede han. Jeg tror, han stoppede, fordi han var lige ved at finde mig. Nej, jeg skulle bare sådan tilfældig med en minigun, hvis det er det, du mener. Nej. Nå, så ved jeg ikke, hvordan. Nå, der er nogen der. Kan nogen løbe rundt? No. Hvor henne? Where are you? Jeg kunne høre dig i hvert fald, du lige faldt ned eller hoppede ned eller. Ja, man kan skal... hoppe rundt. Ja. Okay, what? Er det træ der? Er du ikke? Dumme træ, slimmeste. Har du fældet det pinke? Nej, det har du ikke. Ja, det har jeg. Hvad er det? Kønne, du må lige beskrive, hvad er det, du kan høre? Jeg får høre nogle løb rundt, men så det med, om det er op eller ned, kærle. Du kan ikke høre en, der sidder og drikker shields. Nej, jeg kan bare høre en, der er meget tæt på, men jeg kan ikke. Nej, du kan ikke. No, kønne! Du lader mig ikke slæbe væk. Jeg ved ikke, hvor han er. Wait. Hvor fanden blev du væk? Jeg vil tage en minigun fra. Ikke det, jeg vente med mig. No! Du kan det! Jeg er jo med, at I kan sigte ordentligt med den her. Så er med. Hvad vil du af? På fri flugt. Nej! Jeg kan høre et skid, når jeg skyder på den her. Slap hans søst væk. Ja, det kan køre, når jeg skyder minigun. Fuck. Jamen, jeg er ikke god til gemmeløg. Jeg har aldrig været. Det er også gemmefange, det her. Det er, ja. Hvor er du blevet af? Jeg skal ikke holde i bund med den her. Jeg kan køre en skid. Hvor mange miniskuder har du også? Du må snart være ved at løbe tør. Jeg har dem på halvdelen. Nå. Luffy, mens de hygger sig, kan du ikke prøve at skyde? Jeg har skudt en gang.
Prøv at skyde igen. En gang til. Du har ikke skudt. Jamen jeg skal nu skyde med dig. 3, 2, 1, skyd. Ja, præcis. Mit er silent. Så. Wow. Nå, så min var helt silent, så skyder jeg slet ikke. Ej. Selvfølgelig, hvis du skyder med silent, når du prøver at fuck mig. No. Hvad er du med? For min skyld må du gerne bare lande hurtigt ned i byen, Saki. Jamen jeg tror godt, jeg ved, hvor du er. Har du flyttet dig nu? Ja. Nå. Er nogen af der gået hen i et andet tempel? Jeg håber ikke fandme. Der var du sat med sten. Bimse. Det var sindssygt, jeg stod. Hvis du har kravlet rundt deroppe, så har jeg ikke hørt dig, Bimse. Nej, du må stadig være inde i byen. Du sidder stadig sikkert under den der stær, hvor der er mega mørkt, ikke? Nej, men jeg sidder inde i byen. Men jeg sidder ikke inde i et hus. Jeg sidder midt ude i det hele. Man kan nemt se mig, hvis man bare løber der. Nej, der er en, der hopper op i toppen. Der er en, hopper igen. Der hopper igen. Igen. Okay, så du sidder her, hvor du lige kan se mit hoved. Er du oppe i den træerne for satten, Bimse? Nej, jeg sidder ude i det hele. Du er ikke i træ. Jeg sidder midt ude i det hele. Sådan halv, ikke midt ude i det hele, jeg sidder bag noget. Men jeg er, så man bare kan se det. Følgelig eller hvad hedder det? Er du helt ude bag muren, hvor man ikke må... Nå, hej. Hej. Sådan er det. Det er sådan, det er meget godt, hvis nu... Har du fundet ham, Saki? Ja, han har fundet. Jeg får en etter med granat. Jeg overvejede at sige, at mit gemmesæde var rimelig trash. Og så selv, om I kunne forstå den. Eller jeg sagde det, men I forstod den ikke første gang. Det kommer ikke ud, tror du er fat, og sådan er det.